Velkommen. I dag skal vi kigge på en stemplingteknik, hvor vi bruger heat embossing kombineret med distressings. Det jeg ønsker, det er at skabe det her look, som vi har på det her kort. Så det er et lignende noget, vi skal lave den her gang. Til dette, der bruger jeg et baggrundsstempel. Dette her fra Impression Obsession, som hedder Damask. Og jeg bruger noget lignende akvarelpapir fra Mix Media bloggen her, for det har en meget glat overflade. Jeg har et stykke panel her, som jeg har forskåret og er klar til at blive embosset. Først skal vi jo simpelthen tage fat i baggrundsstemplet. Vi skal lige have pakket ud, så det er klar. Og så skal jeg have forberedt mit panel, sådan så jeg ikke har noget statisk elektricitet. Til dette bruger jeg min EK Success Powder Tool, som jeg godt og grundigt sørger for at børste papiret med, så jeg undgår, at der hænger pulver hist og pist, hvor det ikke skal være. Så bruger jeg min Versamark Inkpad, som er den, der er beregnet til vandmærke og embossing. Og jeg sørger for rigtig grundigt at påføre dette på mit baggrundsstempel, så jeg er sikker på, at der virkelig kommer et godt klistret aftryk, hvorpå mit pulver vil hænge fast. Forsigtigt sørger jeg for at presse mit papir ned mod baggrundsstemplet, og her skal jeg være forsigtig med, at de ikke rykker sig. Og jeg finder lige et stykke almindelig koupépapir, som jeg kan lægge hen over til, at jeg presser godt og grundigt ned, så jeg ikke får noget sværte på mine fingre. Forsigtigt får vi hævet papiret af, og jeg skal passe på, at jeg ikke får rørt på forsiden af papiret, for så kan jeg risikere at tvære afstemplingen ud. Jeg finder mit embossingpulver frem. Jeg har det i sådan nogle her store bøtter. Især de embossingpulver, som jeg bruger ofte, dem har jeg i de her store bøtter, fordi det gør det nemt at arbejde henover. Jeg sørger for at påføre pulveret, så jeg er sikker på, at det er fordelt over hele papiret. Jeg giver det et par tabs bagpå, lige for at sikre, at det overflødige pulver det fjerner sig. Så renser vi lige min lille ske, og så ellers på med låget igen. Det er vigtigt, at jeg ikke får rørt for meget ved det her stykke papir med pulveret på, fordi det er stadig meget løst og kan flytte sig, hvis jeg ikke er forsigtig nok. Jeg sørger for at varme min varmepistol lidt op, inden jeg tager den hen til papiret. Det er for at sørge for, at varmen er så intens, at det meget hurtigt begynder at smelte embossingpulveret. Og det gør også, at jeg mindsker, hvor meget papiret bøjer sig i varmen. Man skal være opmærksom på at være helt sikker på, at man har fået smeltet alt pulveret. Så er vi klar. Jeg skal lige være sikker på, at papiret er kølet lidt ned, inden vi fortsætter med arbejdet. Så skal vi i gang med distressingsene. Jeg har udvalgt 3 farver, jeg vil blande. Den ene er Pumice Stone, den næste Victorian Velvet og den sidste Evergreen Bow. Hertil skal jeg også bruge en minimister med vand. Det jeg skal nu, det er, at jeg skal tage hver enkelt farve og tvære ned på mit craftpapir. Lidt forskellige områder. Jeg skal bare sørge for, at sværterne ikke rører hinanden, for jeg vil helst ikke have, at jeg får grøn påført på min Velvet Ink Distress. Et vilkårligt mønster. Jeg har ikke noget specielt i tankerne her, andet end at jeg skal have fordelt farverne. Så tager jeg minimisteren og giver det et par gode sprøjt med vandet, og det her går ind og reagerer med distress-inken. Og så er jeg ellers klar til at lægge papiret nedad.
Og jeg kan så se, at jeg har ikke fået lagt nok sværte på i højden, så vi må lige give det et par ekstra. Og igen lidt vand på. Og så kan jeg ellers tage og lægge forsiden ned i, og så rykke det lidt frem og tilbage for at fordele farverne, så de bliver mixet. Man ved aldrig, hvordan resultatet helt præcist vil blive, når man laver det her. Det er en satsning hver gang. Og nu vil jeg lige have lidt ekstra farve på hist og pist, hvor jeg synes, det ikke har fået så meget. Det er ikke en nem ting at gøre, når man helst ikke vil have for meget på fingrene. Når jeg er tilfreds med min fordeling af farverne, så kan jeg forsigtigt lægge det lidt til siden. Nu tager jeg min tweezer, for jeg har noget at holde fast i, når jeg skal tørre det med varmepistolen. Og jeg kan se, at den vil ikke helt holde så godt fast. Det er ikke altid det er lige nemt. Jeg synes lige, der manglede lidt ekstra i det ene hjørne. Sidder lidt og overvejer, om jeg synes, det er helt færdigt. Og det er det. Så tager jeg varmepistolen. Jeg sørger for lige, at den er varmet op igen, og så tager jeg simpelthen og påfører varmepistolen. I denne proces, alt efter hvor meget vand der er på kortet med farve, så kan jeg presse farven hen, eller fordele den lidt mere. Så har jeg fået varmet det godt igennem, og så er det lige at huske at få fjernet det overskydende farve, så man ikke får tværet det ind i andre ting, og tørret craftsheetet godt af. En sidste lille detalje, det er, at nu har jeg brugt Clear Embossing pulver til det her, og der ligger lidt farve oven på det her Clear Embossing pulver, så jeg tager en vådserviet og forsigtigt lige tørrer det overskydende farve af. Clear Embossing pulveren, det afviser simpelthen distress-inken, hvorfor jeg får det her tydelige damaskmønster. Og så er det færdigt, og det er nu klar til at blive brugt på et kort. Tak for kigget.